til Bornholm. Velkommen til Folkemøde 2016. Jeg glæder mig, man kan vel godt sige, helt vildt meget til at byde jer velkommen igen. Og til at få startet dette års folkemøde. Er det dejligt at se så mange friske folkemødedeltagere her på folkemødets sidste dag. Jeg hedder Signe Munk, og jeg er næstformand i SF. Og lige om lidt, så skal Pia Olsen Dyhr, vores formand, herop og holde en rigtig, rigtig god og folkemøde-stærk tale. Men lige først, så synes jeg, at når vi nu står på folkemødets sidste dag, så jeg ved ikke, om I har det ligesom mig, men der er jo sket rigtig, rigtig meget i løbet af de her 4 dage, vi har været sammen. Og det er lige ved, at i alle de debatter, man har været i, alle de workshops, alle de gode samtaler, man har haft, og nye bekendtskaber, man har gjort, at det er så mange, at man næsten ikke kan få overblik. Og til at hjælpe mig med at komme igennem de bedste oplevelser her på folkemødet, så har jeg derfor valgt at tage 3 hjælpere med herop. Så vil I ikke byde hjertelig velkommen til Trine, Carsten og Lisbeth, som vil hjælpe med at få overblik over folkemødets dage. Carsten, hvordan har dit folkemøde været? Nu så jeg dig jo nede ved SF's telt her i går, krydse klinger med Joachim B. Olsen. Blev I enige? Altså spørger du mig, om jeg kunne overbevise Joachim B. Olsen om noget? Det gør jeg i folkemødet. Ja, prøv at høre. Ja, du siger netop, at det er et folkemøde. Det er jo ikke et vækkelsesmøde, vel? Altså, det er ikke et møde, hvor der sådan foregår magiske ting. Så nej, jeg kunne ikke overbevise Joachim B. Olsen om det helt store. Jeg tror også, at den dag, vi kan få Liberal Alliance og Joachim B. Olsen til at gå ind for et ordnet, velorganiseret og civiliseret arbejdsmarked, det bliver cirka den samme dag, hvor løverne er vegetarer og køerne får vinger. Trine, hvordan har dit folkemøde været? Hvad har været det bedste møde, du har haft, eller mest spændende debat, du har været en del af? Altså generelt synes jeg jo, at det her med, det er jo alle de uformelle samtaler, der er på det her folkemøde, som gør størst indtryk på mig. Alle de folk, jeg har mødt rundt omkring og talt med. Det er også mange af de utraditionelle arrangementer, der er, som gør indtryk på mig. Jeg var blandt andet, det var i torsdags, til et arrangement over i Unge i Partnerskaber, som er et partnerskab mellem en produktionsskole og en entreprenørvirksomhed. Og hvordan man egentlig har fået skabt et uddannelsesforløb for nogle af de unge, som faktisk er svært ved at ellers finde plads i det uddannelsessystem, der er. Så du blev klogere? Ja, det gjorde jeg. Lærte noget nyt? Og det var nemlig også, det var også noget med formen. Altså det var noget med, den måde det foregik på var, at de unge interviewede hinanden, og vi fik så lov til at kommentere på det, de sagde. Så det der med, at man også eksperimenterer lidt med formen på folkemødet, det kan jeg rigtig godt. Lisbeth, jeg ved også, du prøvede en lidt anden form i går. Du er jo skatteordfører i SF, og vi har jo, det ved jeg ikke, om I har set, men vores telt dernede hedder jo Costa del Skattely, og vi har haft rigtig meget fokus på det. Hvad var det, der foregik nede i teltet i går? Ja, det var fredag, da vi havde et arrangement. Lars Kok fra Ibis og jeg, hvor vi vil lave en lille handy guide til skattely, fordi vi synes, vi jo ikke kun skal være for eliten. Alle har ret til sit eget skattelyselskab, så der lavede vi en lille guide til, hvad man gør det, fordi det er utrolig nemt. Og for at vise os, hvor nemt det er at få rådgivning omkring det her, så havde vi fundet en skattelyrådgiver på nettet. Der er jo masser af virksomheder, der arbejder med det her, for at hjælpe alle os, der gerne vil have noget mere viden. Så vi ringede den her rådgiver op, og han fortalte os længe om, hvordan man kunne gøre forskellige fiduser og så videre, samtidig med, at folk så havde lyttet inden teltet. Det var ret morsomt. Ja, det vil jeg så sige i øvrigt også, at det var sådan, vi opfattede det som en gæsthus overfor, sådan at Joachim B. Olsen, han kunne føle sig godt tilpas under debatten. Det var, at vi sagde til ham, bare rolig Joachim, du er i skattely. Men folkemødet er jo ikke kun politik og debatter, det er jo også alt det sociale og de sjove oplevelser. Hvad har I haft af sjove oplevelser, som ikke
handlede om kun politik. Jamen, altså, det er også politik, men jeg lavede, der var maddyst i går af overskudsmad, fordi Folkekirkens Nødhjælp har jo den her butik, WeFood, og de havde så arrangeret en dyst ude i kogekunst mellem rødt hold og blåt hold. Og så sige, at mit hold tabte, men objektivt set var vores mad bedre, helt klart. De andre havde fået flere hjælpere med, men det var ret fint, så blev vi nødt til at lave mad ud af det, der nu var. Men så skal man bare være kreativ, så det var fantastisk. Det var overskudsmad her fra Bornholm, det der lige var klar i går. Men Hynge, når dig og Joachim Bosen nu ikke kan blive enige om det politiske, kan I så stadigvæk godt have det hyggeligt sammen, når I står dernede i SF's telt? Jamen bestemt. Altså, jeg har stor respekt for Joachim. Altså, han er jo en mand, der pisser ren. Ikke? Altså, der er ikke så meget fjert i. Og det kan jeg godt lide. Altså, han er ikke så ønskende, så det gør noget. Men i forhold til hvad der er sjovt, jeg havde synes, den sjoveste oplevelse i går aften, hvor vi havde en sammendyst mellem et rødt hold og et blåt hold. Altså, I skulle have hørt de blå synge. Ikke? Altså, det var en ynk. Det var det. De kunne ikke synge i takt, de kunne ikke synge sammen, de kunne ikke blive enige om teksten. På den måde mindede de jo da en del om Christiansborg, ikke? Og derfor vandt det røde sangråd i går. Suverænt. Jeg fornemmer, at I har en tendens til lige at flage jeres sejre heroppe. Også meget objektivt. Det er dejligt her. Trine, en god social oplevelse på folkemødet. Ja, altså udover at jeg dansede med nogle ikke særlig påklædte unge mænd i går aften. Som hun sendte mig billeder af i nat. Så tror jeg lige, vi lukker okay, det. Men ellers så vil jeg sige, at jeg var oppe og høre Bisse op på demokratiscenen. Og han er jo simpelthen et politisk sangtalent. Så det var en god oplevelse. Og de har altså ikke ret meget tøj på, de der unge mænd. Nå, jeg tror, vi skal videre. Ja, jeg tror, vi skifter emne her. Hynge, er der også noget, du er blevet klogere i, noget, hvor du havde en aha-oplevelse? Det vidste jeg simpelthen ikke. Jo, altså jeg synes, vi har haft en god diskussion omkring kollektiv transport. Altså forholdet mellem det, at vi jo i SF elsker tog, busser, letbaner og den slags. Og det er fremtiden. Så er der også nogle ting med sådan fremtidens biler, som jeg synes... Det skal vi have nogle seriøse overvejelser om, hvordan vi kan fremme det, vi vil have mere af, altså nogle flere altså biler, der kører på el, eller de der hybridbiler. Og der har jeg haft nogle møder med bilbranchen, der faktisk har haft nogle rigtig gode og præcise pointer omkring, hvordan vi kan få kollektiv transport til at fungere bedre sammen med den privatbilisme, som jo altid vil være der, men rigtig vil være lidt mere miljøvenlig. Men det ændrer jo ikke på, at det er fuldstændig tosset, det der foregår. 18 millioner timer går tabt hver år ved, at folk sidder i bilkører. Så det er ikke kun et spørgsmål, om de skal være mere miljøvenlige, men der skal også være færre af dem. Og der synes jeg, jeg har haft nogle gode snakker med de folk, der er sådan meget fortaler for privatbilisme. Hvordan får vi til at hænge bedre sammen? Ja. Nu er det jo sådan, at folkemødet er jo også det, der viser hen imod sommerferien for jer politikere. Men der starter jo også en politisk sæson efter sommerferien. Og i efteråret, hvad er så de store politiske sager, I ser på dagsordenen som skatteordfører, Lisbeth? Jamen, vi kommer til at diskutere rigtig meget skat og økonomi, fordi at vi kan jo se, at regeringen har for længe siden annonceret, at man vil lave en skattereform, så har man ikke kunne blive enige med sine støttepartier, så de bliver ved med at skyde det, og støttepartierne bliver ved med at true med at rive tæppet væk under dem, og det gør de ikke. Men det bliver et kæmpe drama, og det bliver også, altså politisk set, bliver det jo også et stort drama, fordi der er utrolig stor forskel på, hvad de forskellige partier vil. Om nogen vil fjerne topskatten og hente pengene på dem på overførselsindkomster, og vi er nogle andre, der vil det helt modsatte. Så det kommer til at fylde rigtig, rigtig meget i Du skal bruge sommerferien på at tænke over, hvordan SF kan stille sig i det, Hynge. Hvad kommer til at være de store politiske sager set for din stol? Altså, det her efterår, det må være det tidspunkt, hvor vi får skabt mere rimelige forhold for de syge medborgere, vi har ude i kommunerne, som alt for mange kommuner spænder ben for deres adgang til at få førtidspension. Det er jo fuldstændig ubegribeligt, så mange, der er nidkære, kyniske derude omkring og sender syge medborgere igennem det ene såkaldte ressourceforløb, altså arbejdsprøvninger efter det andet. Det sidste eksempel, vi havde for et par uger siden, det var et menneske, der blev målt til at kunne arbejde 2 gange 12 minutter om ugen, samtidig med, at hun har en seng med i praktik. Det er jo for langt ud. Det skal vi simpelthen have revideret, det sådan, at det er i respekt for borgerne, sådan de bliver bragt videre på en positiv måde. Men den der nidkære, kyniske måde, hvor nogle kommuner jagter deres syge medborgere, det skal vi altså lave om på. Nu kan jeg se, at Pia Olsen Dyhr er ved at være klar til at komme op og holde sin tale.
Så vi er ikke være sød at give Pia en rigtig hjertelig velkomst og en rigtig folkemøde klapsalve. Når man som politiker bevæger sig ned ad Christiansborgs gange, så støder man ofte på rundvisninger. Folk, som taler andre sprog, som er på besøg fra hele verden for at se vores parlament. Fra Nepal, fra Afrika, ja, måske fra Tyrkiet. De er bevæbnet med notesblokke og meget spidse ører, og de suger til sig. De går på opdagelse i vores demokrati. Delegationer fra hele verden besøger hvert år Folketinget. Vores åbne, frie demokrati og folkestyre, det er noget, der trækker. Men måske skulle de næste gang drage 140 km østpå netop på den her tid af året. Det er jo her, det i virkeligheden er, til folkemødet, at man kan mærke vores demokrati. For det danske demokrati er meget mere end Christiansborg og ord fra talerstolen bag des tykke mure. Det danske demokrati, det lever vi. Og her på folkemødet på Bornholm mærkes det bedre end andet sted i de her dage. Det er her i Allinge, at temperaturen på vores demokrati skal tages. Og var der stuegang lige nu, vil jeg mene, at patienten har det ganske glimrende. Regnvejr eller ej, foreninger, ildsjæle, politikere, engagerede danskere. I debatter, workshops, en snak over en øl eller to eller måske flere. Og en tidlig kop morgenkaffe. Ja, der er stået tidligt op her en søndag morgen for at lytte med. Det er ikke lige fra det bedste tidspunkt, søndag kl. 10. Her lever demokratiet. Og man kommer næppe længere rundt på hylderne i den demokratiske bolsjebutik, end her i de her dage. Det er dejligt, og det er opløftende at være til folkemøde sammen med jer. Det er det hele taget godt og sundt for enhver at komme lidt væk fra Christiansborg. Sidste år druknede dele af folkemødet ikke regn og blæst, men i stedet lidt i valgkamp. Lidt træls. Men endnu mere end træls er det, at det altså er præcis et år siden, vi fik en ny regering i Danmark. For sikke en forskel et år gør. Jeg ved godt, at der kan være en del børnesygdomme sådan det første års tid af alles begyndte leveår. Men vi er altså et godt stykke ud over naturlige mæsling og røde. Måske den her gang skal jeg kalde det blå hunde. Kønt er det i hvert fald ikke. Da regeringen for eksempel valgte at truffe besparelser igennem på udviklingsbistanden, på trods af, at den havde et flertal i Folketinget imod sig. Eller da en tidligere landbrugs, miljøminister, stadig holdt fast i tvivlsomme beregninger af miljøkonsekvenserne af regeringens landbrugspakke. Eller for nylig, da regeringen lige op til folkemødet satte turbo på og brændte milliarder af på alt for mange og alt for dyre kampfly. Desværre et signal om, at den vil tilbage til FOS militaristiske udenrigspolitik. Nu er jeg jo ikke børnepsykolog. Vi har ellers en i vores folketingsgruppe, men jeg er det ikke. Men det virker som om regeringen allerede efter et år er kommet i trodsalder. Gennemfører sin politik på trods af flertal. Plejer de gamle venner i landbruget sådan på autopilot. Og vil til igen at bosse sig igennem ude i verden. Det er ikke godt for vores fællesskab og demokrati. Og det er ikke godt for kloden. Men i virkeligheden, hvis man skal være helt ærlig, så skal man jo ikke bedømme regeringen så hårdt på det, de har gjort det første år. Men i stedet på alt det, den ikke har udrettet. Her gemmer sig nemlig et meget mere trist facit. Et, hvad jeg vil kalde, forsømt år. Vi står over for tre store udfordringer og kriser i den her tid. En klimakrise, en flygtningekrise og en ulighedskrise.
Er vi på et år kommet tættere på løsningen af nogle af dem? Nej. Tværtimod. Siden klimatopmødet i Paris i vinter har regeringen brugt tiden på at skabe usikkerhed om hele Danmarks klima- og miljøpolitik. Senest om PSO-afgiften. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor præcis på Pantone-skalaen regeringens miljøpolitik befinder sig, men vi er i hvert fald ret langt væk fra de grønne nuancer. Flygtningekrisen. Ja. Her er det mest de hårde symbolmeldinger, der har fyldt. Og uden at lyde som en speedy og lidt vristen Clemen Kjærsgaard, så ville det være godt med lidt mere klare svar fra regeringen. Hvordan vil den kæmpe for europæiske løsninger, dem som er så afgørende, for at løse problemet? Og ulighedskrisen. Ja, uligheden stiger herhjemme. Det har den gjort siden midten af 80'erne. Det kræver en massiv indsats, ikke mindst i skoler og daginstitutioner, så alle børn, uanset deres baggrund, får en chance. Hvad gør regeringen? Den skraber i stedet penge sammen til topskattelettelser i efteråret. Det er jo den stik modsatte vej, vi skal. Vi skal have mere fut under den grønne omstilling, ikke mindre. Vi skal gøre, hvad vi kan for at få en holdbar europæisk løsning på klimakrisen. Og vi skal sætte en stopklods for ulighedens vokseværk. For som Ban Ki-moon siger, vi er den første generation, der kan udrydde fattigdom. Og vi er den sidste, der kan stoppe klimaforandringerne. Men det kræver en visionær politik. En politik, der skaber håb. Og der er desværre ikke mange visionære lys i regeringens etårs fødselsdagslagkage. Det er en skam. For noget af det, vi skal tilbage til i dansk politik, det er netop perspektiverne, visionerne, håbet om fremtiden. Vi skal evne at tænke længere end blot til næste finanslov og videre end blot bundlinjen i et flygtigt regneark. Længere end den næste saftige soundbite eller taktiske manøvre. Hvis folk skal engagere sig i politik som det her folkemøde hver eneste dag, året rundt, landet rundt, så skal vi jo videre end det. Det ansvar påhviler os alle. Også mig selv. Og det kan vi godt løfte. Lad mig komme med et eksempel på, hvad jeg mener. På hvilke spørgsmål vi skal stille. Hvilke svar vi skal søge i fællesskab. Et af dem, om vi har formået at få familie og arbejdsliv til at hænge godt nok sammen. Jeg bor i et helt almindeligt villakvarter, og når vi snakker hen over hækken, så er jeg ikke så sikker. Min nabo for eksempel, 3 børn, begge forældre med fuldtidsarbejde, drøner derudad. Og som moren siger til mig indimellem, så løber vi med 160 km i timen, og alligevel ikke tilfreds med alt det, vi når. Vi er i stedet endt med at fokusere på det, der ikke bliver noget. Lysten og alt det sjove er væk. Jeg behøver sådan set slet ikke at kigge eller tale hen over hækken. Jeg kan jo se på mit eget liv. Min mand og jeg, de har indimellem en lille smule travlt. Og det var stærkt, der begyndte at sige, at vores yndlingsord var blevet jeg skal lige. Så var det et vigtigt wake-up call. Så vidste vi, det nok var lidt galt. Hæver vi så blikket lidt fra villavejen, så må vi nok konstatere, at der er mange familier hver eneste dag året rundt, landet rundt, styrtes rundt, som om det er en triathlon eller Ironman, for at få det til at hænge sammen. I ekspresfart mellem skrivebordet, på arbejde, køledisken i Netto, børnehaven og skolen, og måske med et mobilt headset med chefen hængende i ørerne. Og så forfra, næste dag, dag efter dag. Mange børn vokser i dag op med alt for travle forældre, og voksne, de går ned med stress. Er vi da blevet et land fyldt med pylderhoveder eller hypokondere? Nej. Danmark er faktisk det land i Europa, hvor forældrene arbejder næstmest kun overgået af Sverige. Godt for samfundet. Godt for samfundsøkonomien. Men hvis det lige er sådan, at hvis det ikke lige var sådan, at hver anden kvinde i Danmark, og lidt færre af jer mænd, kan man jo lige tænke over, faktisk mener, at det er mere end stressende at få hverdagen til at hænge sammen.
Mange børn vokser op med ensomhed, fordi deres forældre bruger mere tid på Outlook end på gyngestativet. Sådan skal det da ikke være. Det, som jeg næsten synes er værst, det er, at det bliver gjort til den enkelte families problem. Et individuelt problem. Så er det bare den enkelte familie, der skal tage sig sammen. Den enkelte mor, der skal have bedre styr på tiden. Den enkelte far, der må slappe lidt af på arbejde. Ej, man kan næsten se den der sure klumme i Berlingske Tidende for sig, ikke? Men det er jo netop ikke den enkelte families problem. Det er vores alle sammens problem, at vi har skabt et samfund, hvor det er sådan. Så er det jo også heldigvis sådan, at når vi har indrettet os på den her måde, kan vi jo som mennesker ændre det. Vi kan omøblere virkeligheden. Vi kan indrette os på en ny måde. Det kræver, at vi som politikere kaster kassetænkningen på hylden. Lad være med at tænke arbejdsmarkedspolitik her, og daginstitutioner og folkeskole der. Og til gengæld, lad kreativiteten blomstre. SF foreslog tidligere på året, at forældre med helt små børn kunne gå ned på 30 timer og få et såkaldt babylån. Så bedre familieliv og økonomi hænger sammen. Men hvorfor skulle vi egentlig stoppe der? Hvorfor ikke se på flere idéer? Tag nye skridt til at lette livet for børnefamilier. Og jeg vil gerne opfordre jer folkemødedeltagere, hvis I har en idé, så aflever det i SF's telt til det med Costa del Skattely. For vi har brug for idéerne. Det synes jeg nemlig, der er meget mere perspektiv i at debattere i, end at debattere topskattelettelser gennem hele efteråret. Det ville jo være reelle lettelser i vores hverdag, som faktisk kunne mærkes og gjorde en forskel i alles liv, hvis vi fik familieliv og arbejdsliv til at hænge bedre sammen. Det handler om, hvilket liv vi vil leve, hvilken fremtid vil vi give vores børn. For vi har jo næppe stiftet familie for at placere os selv og vores kære i et hamsterhjul. Eller hvad? Det er den slags perspektiv og diskussioner, vi skal have mere af i dansk politik. Hvordan kan alt det her blive til virkelighed, tænker I måske? Det kan jeg godt forstå. For ligesom manglen på visioner er meningsløs, så er manglen på at virkelig gøre dem nyttesløs. Så bliver det bare varm luft. Og det styrker ikke ligefrem vores folkestyre eller demokrati. Men skulle der mangle penge til for eksempel at ansætte flere pædagoger, så familierne trygt kan aflevere børnene og vide, at pædagoger ikke skal stå alene med 1, 2, 3 håndfulde børn, så er det jo et godt sted at kigge hen. Ja, nu er vi jo på en ø, og så kan man godt blive inspireret til at tage på skattejagt. Jeg synes, vi skal lidt mere sydpå. Lidt sydligere himmelstrøg. Man skal jo nok have kappet adskillige tv- og internetkanaler de seneste måneder, for ikke at have fulgt den ene sag om skattely og skattefusk, som kommer væltende ud af skabet. En trist opvisning af lige dårlig moral og dømmekraft, også blandt danske banker og velhaver. Men det ser heldigvis ud, som om vi danskere, vi har fået nok. Jeg læste for en uge siden, at en stor dansk og nordisk bank er styrtdykket ned ad listerne over virksomhedens troværdighed og omdømme. En bank, der gennem foråret har snuppet i flere tilfælde af kreative skattefiksfakserier, lige fra Panama og Luxembourg til Rusland. Danskerne har fået nok. Og Simon Spies motto er, at alt omtale er god omtale, hermed modbevist. Vi siger ganske enkelt nej tak til den slags skattefiksfakserier. Desværre er der langt flere banker og virksomheder, som har svært ved at balancere moral, dømmekraft og det at bidrage til samfundet, som det samfund, som de faktisk tjener penge på. Jeg klikkede lidt rundt på nettet og fandt den ene reklame efter den anden, hvor virksomheder og banker helt åbenlyst reklamerer for, at de gerne vil hjælpe med særdeles kreativ skattehjælp. Så man som kunde kan ende med ikke intet at betale skat, eller i hvert fald meget, meget lidt. Udover at mange annoncer er så klichéfulde, at de leder tankerne hen til 80'ernes dollars og Dallas, og derfor er ret komiske. Jeg tror faktisk ikke, der sker så meget nyt i overklassen. Så er det også helt, helt uholdbart. Det undergraver vores fællesskab.
Hvert år går Danmark glip af det, der svarer til 3.000 kroner for hver eneste dansker. Spæd til gammel. På grund af skattespekulation og skattefusk. Det svarer til, at nogen i nattens mulm og mørke hæver 3.000 kronesedler op af alle danskers tegnebog, mens vi sover. År efter år. Nu vil jeg gerne vædde på, at hvis I går rundt her på folkemødet, så vil det være næsten umuligt at finde en politiker, som ikke vil sige, det er for galt. Sikkert noget. Jo tak. Men hvad med lidt mere handling og lidt mindre snak? Det er nu engang ganske svært at mene sig til en bedre verden. Det kræver handling. Noget af det, der nærer mig mest ved skattesnyd, det er, at der er mange, som direkte eller indirekte kender til det. Ved at det foregår på ens arbejdsplads. Men som holder mund eller vender det blinde øje til. Pæne mennesker i slips og spacerdragter. Som sidder på en stor viden, men ikke handler. Det skal være slut. Det er en syg kultur. Den kultur skal ændres nu. Og hvis ikke af sig selv, så med lovgivning. I dag så beder vi jo rask væk lærere og pædagoger gribe ind, når unge kommer ud i kriminalitet. Selv smårapserier, så sættes hele apparatet i gang. Men når milliarder fosser ud af danske samfund, så er der meget, meget stille. Så må vi have de samme krav, have de samme forventninger. Ved du noget, så sig noget. Og så skal der skrues op for straffen. Og vi er ramt på pengepunkten af en logik, der går rent ind i de her brancher. Så kan vi jo også tale det sprog. For skattely, og det lyder jo meget sødt egentlig. Men det er blot et poetisk ord for grådig egoisme. En egoisme, der undergraver vores fællesskab. Jeg begyndte min tale med, hvad man godt kan kalde en hyldest til vores demokrati, folkestyre til folkemødet her. Et demokrati og et folkestyre, vi skal have udviklet til at få mere perspektiv ind i dansk politik. Vi skal ture og evne at tænke videre end det daglige Christiansborg-trumrum. Hvad er det for et samfund, vi vil have? Har vi brug for at indrette os på nye måder? Hvad er det for et samfund, vi vil leve i? Og hvad er det for et samfund, vores børn skal vokse op i? Og så skal vi have retfærdigheden tilbage i højsædet. Ingen, uanset hvor rig og mægtig man er, skal kunne slippe udenom at bidrage til samfundet. At alle bidrager, da vores samfund hænger sammen, solidaritet og fællesskab går hånd i hånd. Et levende og stærkt demokrati er mere vigtigt nu end nogensinde før. Vi har på det seneste oplevet uhyre angreb i Paris, Bruxelles, Orlando og i Paris igen. Og senest er et britisk parlamentsmedlem blevet slået ihjel. Det skal mødes med lige dele fasthed og fornuft. Vi skal ikke sidde på hænderne. Og så skal vi ikke mindst mødes med vores allerstærkeste kort, som selv de mørkeste kræfter ikke kan slå ihjel. Nemlig vores levende og levede demokrati. Hvor vi frit mødes på tværs af anskuelser, debatterer, udvikler nye idéer, gør vores samfund bedre og vores fællesskab stærkere. Alt det, som folk drager hertil fra hele verden for at studere. Alt det, I har været en aktiv del af de sidste 4 dage. Tusind tak for det. Tak for et skønt folkemøde. Vi ses igen næste år.